Willy, vi sidder her nede ved spejderhytten her i Gilleleje, nede på Kornmodsvej. Og jeg må sige, at på turen herop, der blev jeg faktisk en lille smule overrasket. Fordi det er jo en spejderhytte, der ligger stort set midt i et villakvarter. Hvordan er det egentlig gået til? Jamen, det er jo gået sådan til, at vi fik muligheden for i tidens morgen, for rigtig mange år siden, fik man mulighed for at overtage en kaninfarm. Fordi det her, den her grund her har været en gammel kaninfarm, hvor vi hvor der var spejder i selve burene, kaninhytterne. Og så og sådan startede man op stille og roligt. Gruppen startede jo i 1927. Så man må sige, den har ligget godt gemt hernede i rigtig mange år. Ja, i gamle dage, der skrev man jo netop om det her med, at hytten var lagt et godt sted uden for Gilleleje by. Vi er jo alligevel et godt stykke ned til den gamle bydel, men siden krigen og så til nu må vi jo erkende, at byen er udvidet sig, så nu ligger vi nærmest midten i Gilleleje by. Jeg må sige, at Gilleleje by har indhentet spejderhytten her. Ja, vi er blevet, og byen er udvidet sig. Ja, men nu er det jo KFUM-spejderne, vi er på besøg hos nu her. Hvor mange går, altså har I her i troppen? Vi er omkring 75 medlemmer i gruppen, voksne. Og det spænder fra bæver, hvor de starter som 6-årige, og så til råger, hvor du kan blive, til du ikke har lyst mere. Ja. Jamen, fordi det her med at gå til spejder, jeg skal selv huske tilbage, da jeg var spejder i Farum for frygtelig mange år siden. Og jeg kan ikke huske, om man egentlig lavede som spejder. Hvad går livet som spejder ud på i dag egentlig? Jamen altså, hvis du spørger en generation, så vil det jo sige, at det mest handler om bål, snobrød og om knive. Det er jo det billede, man viser spejderne. Men spejderarbejde, man kan næsten sige, at spejderuddannelsen er jo en grunduddannelse for livet. En uddannelse, hvor du lærer at være sammen med andre mennesker, lærer at respektere andre mennesker, og lærer at begå dig i livet, og så få nogle grundfundamenter for, hvordan at tingene skal se ud inden for, hvad hedder det, når du ikke er spejder. Vi har jo et sprog, hvor man ligesom siger, learning by doing. Børn hjælper børn. Og det prøver vi stadigvæk, selv at man kan sige, det er jo noget, der har været i mange år, men vi prøver stadigvæk ligesom at sige, det er jo den måde, at du bedst kommer videre på, det er jo, at du hjælper hinanden. Så vores arbejde består jo ikke kun i, at vi laver bål. Det går også i, at vi lærer jo at skal lave besnøringer. Vi laver alt med i rafter, og vi elsker jo at bygge ting. Vi laver jo også meget med, at vi skal ud og med kort og kompas, og vi er jo også moderne spejder, så vi laver jo også sms-løb med mobiltelefoner. Det her handler jo om, at vi har jo, altså vi udvider jo, vi har jo også weekender, hvor det er med computer for eksempel, ikke? Fordi vi har jo også børn, der interesserer sig meget med computer. Og på den måde her, der har vi jo så Bjørn? Jota, hvor at det foregår med radio og med computer over hele verden, hvor at spejder sidder og snakker med andre spejder. Det er ikke fordi vi har ikke gjort det så meget de sidste par år, men det eksisterer, det er der stadigvæk. Vi har lige været på tur, Bjørn og jeg. Sammen med nogle andre ledere, for at kunne faktisk at blive inspireret til at prøve det igen sammen med vores spejder. Nu nævner du jo selv computer. Ja. Og jeg tænker jo lidt nu her, ungdom i dag, den er jo blevet så digitaliseret. Alle har en mobiltelefon, og de har en tablet, og en bærbar, og en fastnet, og der bliver spillet alverdens spil på computer osv. Kan det være svært at motivere de unge til at komme ud og stikke fingrene ned i mulden og sidde og snitte en trap ind? Nej.
Nej, og det vil jeg, altså når vi er afsted på ture for eksempel, hvor de skal være væk hjemmefra en hel uge for eksempel, ikke? På en sommerlejr, hvor de, ja, nogle af dem har deres mobiltelefoner med, men de bliver afleveret til de voksne, når de kommer, og børnene får dem, hvis det er, de har brug for dem og skal ringe hjem. Eller vi er jo selvfølgelig blevet lidt mere, vi passer på, så når de er på ture og sådan noget, så får de lov at have en mobiltelefon, fordi for os ledere er det jo også lidt bekvemt, at så kan vi da ringe, hvis vi ikke kan finde dem og spørge, hvor de er. Så vi er jo også blevet lidt mere bekvemme med det, men jeg vil sige, at vi har ikke de der problemer på samme måde, som man har også i skolerne og sådan noget, hvor at man skal aflevere sin mobil, og det er forfærdeligt, at skal være uden mobil. Det er som om, at jamen, når jeg er spejder, så er det jo netop fordi, at jeg skal afsted, og jeg skal være sammen med andre mennesker. Jeg skal være ude i naturen. Vi elsker jo at vandre. Vi elsker at være ude og arbejde i naturen. Og så vi har det tid på, hvor vi siger, at nogle gange så skal vi også bruge vores mobiltelefoner. Og vi har da også nogle gange på turene haft sådan, jamen, så har de fået lov til at ligge med deres mobiltelefoner. Hvis det er rigtig dårligt vejr, og det står ned i stænger, og du ligger i våde telte, så har vi altså de nogle gange valgt at sige, at I må godt bruge jeres mobiltelefon for at sidde og hygge jer. Men ellers vil jeg sige, at mobiltelefoner er noget, som vi beslutter, hvornår vi skal bruge. Men det er der, og vi skal bruge det, og det er vigtigt, fordi ellers så følger vi heller ikke med tiden, og det er også vigtigt. Ja, fordi at, så jeg kan huske tilbage, da jeg var spejder, nu skal jeg skynde mig at sige, det var helt tilbage engang i, det har været 678, så det er herrens mange år siden. Der var der også det her med at komme ud, og som du også selv nævnte med, at bygge nogle ting. Ja. Det gør man jo stadigvæk meget i. Meget. Hvordan lærer man egentlig børn at bygge de her forskellige ting? Hvor starter man henne? Dybest set så starter vi med at skal lære at lave knop. Vi øver, det er det, vi bruger aftenerne på nu. Hvor vi bruger kort og kompas, og hvordan vi skal bruge kompas, hvordan vi skal læse et kort, hvordan vi skal lave vores knop, og hvordan tingene skal bygges. Vi for eksempel er troppen ved at lave en knoptavle, så vi har styr på alle vores knop. Og så begynder vi så at øve, og vi starter med at lave et træbuk, fordi det er, kan man sige, er fundamentet for et spisebord. Så lærer de at lave et træbuk med de her besnøringer, der skal til. Og i starten, der når man et dårligt at lave en træbuk, før aftenen er gået, til at du kan lave et spisebord på en dag, på de her 2 timer, som vi har til møderne. Når vi snakker de store, og når vi snakker ulvene, jamen, så bruger de måske 2 møder på at lave det. Men igen, så handler det om at blive ved. Det er ikke kun en enkelt gang, det er mange gange, vi øver mange gange, det gør vi også, når vi slår telte op. Det er vigtigt, at vi øver, så man har det på ryggraden, så det er noget, du har med dig, når du bliver ældre. Ja. Nu kan jeg huske, der var en gang, at Uffe Holm, han jo lavede en lille joke omkring det her med spejder og hvem der var farlige. Og nu er vores samfund i dag med knive og sådan nogle ting. Hvordan foregår det egentlig? Altså, hvornår er man moden nok til, at man får lov til at håndtere en kniv i det hele taget som spejder? Generelt vil jeg sige, at når du starter som bæver, som 6-årig, så har vi knive her i huset, når de skal snitte. Der er børn, der kommer med knive. Reglen eller loven er jo sådan, at du må gerne bære en kniv, når du er på vej til spejder og hjem fra spejder. Vi har ikke mistet vores knive i spejderne på grund af alle de her, den nye knivlov og alt det, der nu er blevet lavet. Det er blevet mere besværligt. Men det er som om, at det er blevet mere sådan, altså nærmest moderne, at vi ikke skal gå rundt med kniv. Førhen var det jo vigtigt, at vi alle sammen altid havde kniv på os, til at hvem er så huske vores kniv i dag. Og det er jo klart, det var knivnormen selvfølgelig var med til at lave om på, for lige pludselig blev man jo bange for, om man måtte have en kniv og ikke have en kniv, og hvor langt den må være og alt det her. Men vi bruger knive i dag, og vi har også knive her i huset, altså dolke, som vi kalder det. Det bruger vi, og børnene har deres egne. Men når de når op i ulve-tropsalderen, senioralderen, så har de som regel deres egne knive. Yes. Hvordan egentlig, sådan en, man tager også på tur og gør forskellige ting. Sådan en weekendtur for eksempel.
Så hvad kan man, jeg vil lige vil sige, udsætte ungerne for der? Ja, der kan man udsætte dem for rigtig mange ting, og vi udsætter dem også for mange sjove ting. Og det afhænger vel ligesom, hvad skal temaet være? Altså, vi kan tage på en ganske almindelig hyggetur, hvor vi leger en spejderhytte et eller andet sted, eller et hus, eller et eller andet, og hvor man laver hygge og kører ud og ser ting og sager. Vi kan også tage på vandreture ud i skoven, hvor vi bygger en shelter, eller ikke en shelter, en bivak og sover i. Eller man tager netop ud og booker en shelter, som vi har rigtig mange af her i Nordsjælland, hvor vi så kan, hvad hedder det, overnatte i og lave mad over bål og alle de her, kan man sige, almindelige ting. Og så er det jo, når det bliver nat, så skal de ud på natløb, og det kan både være i gamle, altså vi har haft tyskerløb, og vi har haft drabelige løb, hvor med død og ødelæggelse og spøgelser og mænd, der hængt sig, og vi har lavet meget forskelligt igennem årene. Hvordan klarer så... Ja, du tror ikke, det er forkert at sige, at der er måske nogen voksne, der mener, at børn i dag, børn og unge, sådan er lidt småforgælet og ikke rigtig kan tåle så meget. Ja. Det er også det, man kalder curlingbørn. Ja. Hvis de nu render rundt sådan ud i en mørk skov, og pludselig en, der springer frem til et træ og siger bøh til dem på sådan en løb der, kan der ikke godt blive lidt larm i troppen? Altså, jeg vil sige, at vi har også børn, som vi må en gang imellem følge hjem. Vi har også børn, vi må forklare, at vi aldrig udsætter dem for nogen, de ikke kender. Og hvis vi endelig gør det, så gør vi det, hvor der er nogen, de kender med dem. Men det sker, og ja, du har ret. Vi har også børn, som jo har svært ved at sove ude. Og jeg vil sige, at det er blevet værre. Coronaen har været med til faktisk at gøre det værre for de her børn, fordi de fik heller ikke lov til at begynde at sove ude sammen med deres klassekammerater. De har ikke fået lov til at være hjemme hos deres venner og sove, fordi det måtte man jo ikke under coronaen. Og det vil sige, at det er jo mange af de små 6, 7, 8-årige børn, vi har nu, som ikke rigtig har sovet ude. Og ikke rigtig ved, hvad det vil sige at sove ude blandt fremmede mennesker, som de ikke er helt trygge ved. Og så handler det jo også om, at vi har, altså, at vi skal have forældrene mere med. Vi skal have forældrene til at være mere på, at tør også at give slip. Fordi det er jo, altså, når, som vi førhen sagde, når, i gamle dage, det er 10 år, 15 år siden, 20 år siden, der var det jo sådan, at der kom børnene jo gående eller cyklende. I dag, der holder de jo kø for at komme ind på parkeringspladsen med biler. Og det er jo det er et helt andet, det er et helt andet setup i dag, end for 20 år siden. Fordi der cyklede vi jo, eller gik til spejder. I dag, der bliver alle kørt. Altså, så mange er der altså ikke, der cykler. Nej, jeg skal også gerne til at kende, jeg har to knægte på 26 og 27, og jeg skal gerne kende... Deres forældre var den gamle dags skole, hvor det var, du har en cykel, brug den. Hvordan sådan en typisk aften her i spejderhytten, hvad kan den sådan gå ud på? Altså det er jo, kan man sige, det er jo meget forskelligt. Vi har jo, som sagt, jo fire forskellige enheder. Vi har bæverne, som er fra 6 til 8 år. Og de har lavet lige så meget spejderarbejde, men bare på et andet plan. De laver selvfølgelig også lidt flere sløserier, hvor de laver mere i stoftryk, og de laver mere i... Ja, Bjørn, der er du mere nede, end jeg er jo. Der må du komme lidt på banen, men det er jo mange år siden, jeg har egentlig ikke rigtig været bæver. Men ulvene, det er jo igen, der begynder vi jo op at have en del med mærker, hvor de kan tage forskellige modulmærker, hvor at de har mulighed for, med, det kan være kokkemærket, hvor de skal lave mad over bål, de skal lære at købe ind, de skal lære, hvad ting koster og alt det her. Ikke også? Det kan være at bygge, det kan være førstehjælp, og det samme gælder egentlig, når vi kommer op i troppen. Det er bare lidt svære ting. Det er sværhedsgraden, der egentlig bare stiger. Så det er kokkemærket, ja, det ser lidt anderledes ud imellem ulvene og troppen, men igen, det handler om at lave mad, det handler om at lave tingene, og så er der nogle andre sværhedsgrader. Men en typisk mødeaften er jo netop det her med, at hvor de kommer, så starter vi med at synge, det gør alle holdene,
Og så har vi nogle aktiviteter. Det er jo forskelligt. I går der lavede vi jo knop, hvor vi øvede knop med dem. Og ulvene ved jeg ikke, hvad I lavede i onsdags. Men igen er det lidt det samme. Hvad siger du? Knivbevis. Ja, I bruger tid på at lære knivbevis. Så det er, og så er der gået 1,5 til 2 timer. Og det er også med leg. Vi ønsker jo også, at de skal have lov til at være sammen. Og sær efter, at vi har fået sluppet den her corona, så får de ekstra lov til at tumle rigtig meget rundt. Fordi det har de altså brug for. Ja, fordi vi skal følge ud. Efter vores lille snak her, så skal vi også lige have en lille rundtur for at se på hytten. Og I har jo godt med terræn. Ja. Omkring hytten her. Og jeg må erkende, jeg bliver en lille smule nysgerrig. Nu sidder vi her med lejrebål på, og huse, der jo ligger klods op af jer. Det er husene, der er kommet til efter jer, skal vi lige de huske på. De fleste af dem er, ja. Ja. Altså, er der ikke en gang imellem, når der virkelig er gang i ungerne, og de har det sjovt, så larmer de. Er der ikke en nabo, der bare brummer en gang imellem? Jeg har været her i over 40 år. Jeg tror, at jeg kan tælle naboklager på én hånd. Og de naboklager, de er tilbage i nullerne, hvor at man holdt nogle fester, hvor lederne holdt nogle fester. Ikke lederne som sådan, men man lånte spejderhytten ud. Det var de klager, der kom. Der er ikke nogen, der klager over, at der er larm på grunden her. Der er ikke nogen, der klager over, at vi laver bål eller noget. Alle, der flytter hertil, ved, at det her er en spejderhytte. Alle, der bor rundt omkring os, er glade, og vi har ikke... det er meget, meget, meget sjældent, at der er nogen, der klager. Jeg vil også sige, at det vil jo også være svært at klage over spejderne. Jeg kunne godt tænke mig at se det læserbrev i hvert fald. Ja, lige nøjagtigt. Så det vil jeg sige, det er næsten ikke eksisterende. Ja. Hvordan nu ser vi her og hygger her med bålet? Jeg kommer lige til at tænke på, træk det lidt tilbage igen, den her med turen i skoven. Fordi at du fik også nævnt, at de først lærte at lave mad. Men jeg tænker på, at der er jo masser af ting i naturen, som man jo sagtens kan spise. Ja. Selv blev jeg udsat for, det var så Nordsjællands Naturskole her forleden, som udsatte mig for at spise brændenælder. Ja. Det var jeg ikke særlig meget for, fordi de var ikke kogt eller noget som helst, men det kan man faktisk godt. Det kan man sagtens. Ja, du siger sagtens, det sagde jeg ikke. Men hvor meget kan man så op i at lære børn om, hvad der egentlig findes ude i naturens spisekammer? Jeg tror, det er meget, meget forskelligt. Det kommer an på den voksne. Forstå på den måde, at hvis du selv brænder for det, så vil du undervise rigtig meget i det. Vi har nogle enkelte ting, man kan sige, at som voksen du bruger, men så er der er altid nogen, som er meget mere end for eksempel end jeg selv er. Jeg har nogle sådan enkelte ting, jeg tør begive mig ud i, sådan noget som brændenælder eller hvad hedder det, helt nye skud af mælkebøtter. Hvor du tager selve blomsten af mælkebøtten, tager noget pandekagedej, putter pandekagedejen på, putter blomsten ned i og laver den sammen med pandekagen. Hele blomsten steger du sammen med, og så kan du spise det. Det smager faktisk fantastisk. Sådan nogle ting kan jeg godt lide at lave, men jeg er ikke den store svampespiser for eksempel. Og jeg går heller ikke, så jeg udsender heller ikke min spejder for det, medmindre jeg har en voksen, som 100% kan sige, jamen det her kan vi gøre, og det her kan vi gøre. Selvfølgelig gør vi det en gang imellem, men det er ikke det, vi bruger mest tid på. Men vi bruger naturen med alt det, vi nu har mulighed for. Yes. Når du nu har ungerne ude i skoven, og de skal sådan til at orientere sig med kort og kompas. Og tænker på, at vi kender godt alle sammen Google Earth og Google Maps, og så er det jo super nemt at finde rundt. Ja. Pludselig står man her med et kort og et kompas. Mm. Og vi må nok sige, at der er mange af os voksne, der ikke kan finde ud af, hvad der er nord, syd, øst eller vest. Hvordan klarer ungerne egentlig sådan en udfordring? Når du står inde i en skov med et kort, så er det vigtigt, at du prøver faktisk at finde ud af på kortet, hvor du er. Det er fint at tage et kort og vende, men hvis du står midt i en skov, og du har et kort, og du ikke aner, hvor du er henne, så kan du vende det kort, som du har lyst til. Det er vigtigt, at du finder de stier,
som også er på kortet, og finde ud af, hvor du præcis er. Så kan du finde ud af, hvad vej du så skal gå. Hvis du ved, at du skal gå nord eller nordvest, så kan du tage kortet og stille. Du kan altid få kortet til at være i nord, så du får vendt kortet korrekt. Men du skal også vide, hvor du er henne på kortet. Et er at få det vendt rigtigt, men hvor er du kommet ind og alt det der. Så det jeg vil sige, vi er nok, der er vi jo nok lige så meget curling, som vores forældre er, at vi udstikker dem og fortæller dem, at I er her på kortet, men I skal dertil. Og det er jo ikke helt det samme som at fortælle, hvad vej de skal gå. Fordi du kan meget, meget nemt tage en forkert sti. Og jeg har også været den, som har gået mange kilometer, altså modsat. Og det lærer man kun af, og der bliver man nogle gange nødt til at bare synge rigtig, rigtig høj for spejderne, fordi så glemmer de lidt det her med, at vi har faktisk kommet til at gå alt for langt. Altså jeg kan sige så meget som, at i sommers, der oplevede vi det, da vi var på sommerlejren, hvor at en af mine medledere får at vide, hvad vej han skal gå, af en eller anden mærkelig overfejl, så får han taget en forkert sti. Så da vi ikke kan finde dem, så ringer vi, og ja, igen, den nye teknologi, så vi ringer og siger, vi forstår altså ikke, vi står hernede og venter på jer, og nu har vi ventet en halv time, hvor er I? Det tager cirka 10 minutter at gå, det I skulle gå. Og så viste det sig, at de var et helt andet sted. Og det er netop det her med, så pjatter man. Man glemmer lidt den her med, at vi skal koncentrere os om, når der er mange veje, stier, hvor vi nu går. Og børn er jo børn, så man kan nemt overse en vej, når man har det sjovt. Så derfor er det altid vigtigt, at vi prøver altid at sørge for, at der er i hvert fald en, der sørger for at have bare nogenlunde styr på kortet. Men det sker, og det er også sket, da jeg selv var spejder, og det sker også stadigvæk. Ja. Hvordan, nu er det jo, har vi snakket meget om, hvad børnene kan få lov til at opleve, men hvordan, det her med frivilligheden, den halter jo rigtig mange steder. Samfundet, hvor klubber og foreninger rundt omkring mangler simpelthen frivillige hænder til at hjælpe til. Hvordan står det til hos spejderne på den front? Altså spejderne, det er jo rigtig meget, altså man kan sige, det er jo rigtig de samme. Vi er jo hele tiden de samme. Vi har også svært ved at få nye ind. Vi kæmper også for at få nye på. Det er klart, det gør vi. Men jeg vil sige, at vi har jo også mange, hvor at, når så de har været spejder, seniorer, så er det jo lige pludselig, de siger, at nu skal vi have børn, nu skal vi. Så er det, de får børn, og så lige pludselig, så vender de tilbage. Og det er jo sådan, man oftest vi får nye ind på. Det er jo netop det med, at så kommer de selv tilbage. Vi bor jo i Gilleleje, som er et udkants Danmark nærmest. Jeg ved godt, vi ikke må kalde os, hvad det er, vi jo ikke. Men vi bor langt væk fra storbyerne. Og vi må sige, at mange af vores unge mennesker, de drager jo mod København for at studere. Vi har haft mange, mange, mange spejdere, hvor vi tænkte, yes! Vi får nogle fantastiske ledere. De er jo flyttet, altså, og det er jo klart, fordi de kan jo ikke få de samme uddannelser heroppe. Så vi er også stolte af, at vi dybest set har været med til at lave nogle fantastiske spejdere, som så faktisk er spejdere i andre byer end lige Gilleleje. Og så håber vi jo på, at når de så bliver voksne og får børn, at de så vender tilbage. Og det har vi jo set flere gange. Så kommer de ind og er med nogle år. Og den måde har vi jo hele tiden sørget for at forny os. Men når man kigger, ja, det er de samme folk, som bærer de største kræfter. Det er det. Og så forsøger vi jo altid, om man kan få lov at få nogle forældre med. Nogle gange har vi jo haft forældre med på ture og sådan noget, og i weekenderne, eller vores sommerlejre nogle gange. Ikke? I gamle dage, som jeg ønsker at sige, da jeg selv var ulveleder ja, det ved jeg ikke, det er mange år siden efterhånden. 20 år siden vel? Der havde jeg jo altid forældre med for eksempel til at lave mad og sådan noget. I dag der laver ulverne jo meget af det mad selv og sådan noget, og med til det, ikke? Men for 20-30 år siden, der kunne vi godt lide at have forældrene med. Så der lavede vi jo aktiviteter, jo, og så det kunne vi ikke. Altså, nej. Det var forældrenes opgave. Det er lidt sværere i dag, og det er jo nok det samme, om du er i fodbold, eller du er i fodboldklubben eller håndboldklubben. Det er de samme kræfter, der skal bære. Der kommer ikke nye ind hele tiden.
Altså, vi får nye tilgang af børn hele tiden, men vi får ikke nye tilgang af voksne. Så en lille opfordring kan godt være, at hvis der sidder nogen derude bag skærmen og tænker, ej, jeg har været spejder, det var faktisk super hyggeligt, ja. Så vil de godt komme ud af busken. Ja, endelig. De er i hvert fald velkommen. Og det er der i alle spejdergrupper i vores kommune her. Ja. Ja, fordi nu, vi sidder jo i Gilleleje i Gribskov Kommune, og vi snakker lidt om lige inden om, hvor mange forskellige spejder der egentlig er. Altså, hvor mange, det hedder tropper, er det ikke sådan? Jo. Hvor mange forskellige spejdertropper er der egentlig i Gribskov Kommune? Sådan cirka. Der er tre. Der er DDS'erne i Helsing og Ramløse. Så er der KFO, eller de grønne pigespejder i Helsing. Og så er der KFM-spejderne i Gilleleje, Esbønderup, Græsted, Blistrup og Annisse. Så der er faktisk alligevel en pæn, der er en pæn, pæn del steder. Ja, det er der. Og vi er, hvad hedder det, og vi er jo, hvad hedder, der er tre eller to DDS'er, og der er fem KFM-spejder og en pigespejdergruppe. Så det vil sige, sådan set, uanset hvor man så end bor i kommunen, så er der altså ikke særlig langt? Nej, der er tæt til en spejdergruppe, uanset om det er Helsingen, Græsted, Blistrup, Annisse. Selv ude i vores ude i den lille by herude i, hvad hedder det, Esbønderup. Ja. Nu skal vi godt lige løfte og støde lidt også for årsagen til, at vi jo faktisk lige kom på visit og fået den her snak om alt det her med at være spejder. Det er jo så, fordi der er jo, jeg kan jo næsten kalde det for spejdernes olympiade, var jeg lige ved at sige. her til juni måned, som jeg lige husker det, ja. Der mødes der op mod 40.000 spejdere, ja, i Danmark. Ja. Det hedder noget helt specielt, som jeg ikke er i stand til at udtale. Det hedder spejdernes lejr. Okay, jeg havde noget jamboree-agtigt noget. Nej, inde på tavlen. Jamboreen er den kører særskilt. Det er noget helt andet. Og i ser helt anderledes ud. Det er typisk journalister, der skal blande sig, ikke? Ja, altså det her, det er spejdernes lejr, så, og jamboreen, det er at det er jo hele verden, der samles. Hvor at det her, det er fem spejderkorps i Danmark, der har slået sig sammen om at lave spejdernes lejr. Og det er tredje gang nu, det er med fem års mellemrum, at den bliver lavet. Det er så tredje gang nu, vi skal på den, hvor at vi bliver 40.000 spejdere. Og der inviterer man udlandske spejdere, og i 17 var der op imod 4.000 udlandske spejdere med. Så det håber man selvfølgelig, at det kan vi gøre igen i år. Og det skal holdes i Hedeland Naturpark i Roskilde, som er et fantastisk flot og smukt område. Ja. Men hvordan egentlig, nu kan jeg godt huske lidt om, at der er begyndt at passe rigtig meget på naturen, og jeg tænker på 40.000 spejdere ude i naturen. Hold op. Det må give lidt gang i skoven, tænker jeg. Altså, jeg vil sige, at for det første, at Hedeland er jo et utroligt smukt og bakket område. Der bliver lavet stier. Spejder, de holder så meget til stierne. De holder så meget til de veje, man må gå. Så bliver områderne jo delt op i lejre. Det vil sige, at der bliver områder, hvor du ikke kan gå alligevel. Altså, fordi der ligger jo telte og spisebord og bålpladser og hvad nu folk nu har med på de her spejderlejre. Og der får du jo de her, veje og stier rundt, der så gør, at der bliver værnet om den natur. Man passer på naturen. En spejder går heller ikke over og begynder at hakke i et træ, fordi at man synes, at det er sjovt. Fordi det ved de godt, det må de ikke. Det er jo det, de lærer ved at tage, for eksempel, som ulvene tager knivbeviset. Det er det, du lærer, hvad må du skære i. Så det gør man heller ikke, når man er på de her store lejre. Og ja, selvfølgelig kan man se, at vi har været der, når vi rejser hjem. Men jeg vil jo gerne sige, at når du sammenligner med en festival og spejdernes lejre, og de, når de er rejst og festivalen er rejst, så er der stor forskel. Du kan ikke se, at vi har været derude, vi har trådt alt fladt. Men til gengæld, så ligger der ikke noget. Så som spejder, der lærer man også at passe på naturen? Ja, vi værner om naturen. Yes. Jamen, vi glæder os til at høre meget mere om
KFM-spejderne og spejderne i det hele taget her i Gribskov. Ja. Og selvfølgelig også i resten af Nordsjælland. Vi sender både fra Halsnæs og Helsingør Kommune også. Så derfor så må vi rundt og kigge på spejderne og se. En rigtig god idé. Ja, absolut. Det vil vi gøre. Ja. Men tak for din tid, og så vil jeg nappe din tro væbner en lille øjeblik og kigge lidt indendørs og se på, hvad for nogle faciliteter I egentlig har at tilbyde børnene her i Gilleleje. Jamen, god fornøjelse, og tak fordi du kom. Tak skal du have.